Ja, det bliver bare lige at trække i håndtaget. Jeg kommer sgu lige op til dig, fordi den ser specielt ud, den maskine der. Du ser brugt nok. Ej, nu ved vi, hvem det er. Nu ved vi, hvem det er. Det er sgu da Johnny. Go, Johnny, go! Sig mig engang, hvornår har du bygget den her? Til februar. Du har arbejdet til februar? Har du også været på arbejde? Lidt. Men hvad ligger der inde under det der monster? Honda CBR 600, og så bagtøj for en lille brugt. Den skal jeg lige have en gang mere. En Honda CBR 600. Motor. Det er en motorcykel. Det er bagtøj fra en Patrol og lidt forskellige sådan dele, der kommer lige her. Det er sat sammen af en motorcykel og en bil. Ja. Okay. Og hvad er det her? Er det vaskebræt, eller? Ja, det er bare pynt. Og det er pynt. Skal vi lige give The Sting Johnny en hånd? Jeg synes fandme